Jeg vil gerne lave et bevis for sætningen funktionen fx minus kvadratrod x. X er større end 0 er differentiabel med den afledte funktion f mærke x0 lige en halv kvadratrod x0. Jeg har skrevet hældningskoefficienten. Og jeg fortsætter med beviset her. Jeg skriver fx minus fx i 0 over x minus x0. Jeg sætter det lige med kvadratrod x minus x i 0. Og sætter det over x minus x0. Så jeg sætter dette over x minus x0 og kvadratrod x plus kvadratrod x0. Alt det her, det gør vi for at udligne kvadratroden. Den vil vi nemlig gerne af med. Ved at forlænge brøken med kvadratrod x plus kvadratrod x0, kan tælleren ganges ud, hvorefter vi kan forkorte med x minus x0. Det vil jeg så gøre her. Og alt det her, det sætter jeg så over x minus x0 ganget med kvadratrod x, jeg husker parentesen, plus x0. Her kan vi så se, at den her og den her og den her og den her går ud med hinanden. Okay, så vil vi gerne reducere resultatet, så det bliver til x minus x0, hvilket jeg så sætter over x minus x0 ganget med parentesen kvadratrod x plus kvadratrod x 0. Så laver vi lige streginddelingen. Så her har vi så reduceret resultatet, som vi fik herover, så vi reducerer det her. Derefter så sætter vi 1 ind på x's plads. Det gør vi så ved at sige sådan her. Og så siger vi 1 gange kvadratroden af x plus kvadratroden x0.
Det vi gør nu er så, at vi ganger ind i parentesen, og 1-tallet forsvinder. Så det bliver til 1 over kvadratet x plus kvadratet x0. Nu vil vi gerne, herefter kan vi ved at sætte x0 på x's plads finde differentialkvotienten. Det vil så sige a lig f mærke for x0 lig 1 over kvadratroden x plus kvadratroden af x0 lig 1, og så vil det så sige 2 gange kvadratet x0, og så ser vi x0 større end 0.